Efter ugens sidste træning blev de vante omgivelser på græstæppet skiftet ud med nogle helt andre omgivelser. To af klubbens sponsorer, Jens Havgaard fra Mediator og Lars Terkelsen fra Sunlac, havde nemlig budt spillertruppen og staben på Marina. Her skulle en af kernepunkterne i KF dyrkes, nemlig fællesskabet. Baggrunden for denne fornemme invitation skyldes et særligt væddemål, der blev indgået før kampen mod Middelfart på udebane. Her blev spillertruppen stillet tre muligheder i udsigt, hvoraf den sidste, et nederlag, ville resultere i en gang opvask på marinaen. Disse ord skulle vise sig ikke at være varm luft. Derfor blev varm vand og sæbe opskriften på spillertruppens torsdag aften. Spillertruppen og staben nød maden og ser nu frem til kampen mod Næsby. En stor tak skal lyde til Jens Havgaard og Lars Terkelsen for det super fine initiativ.